Hej. Hej. Vi har en nyhed. Så er vi her igen. Vi har en nyhed. Vi har rundet 10.000 downloads af Skyhooked. Tusind tak alle sammen. Ja. 10.000. På grund af jer. Ja. Ja. Tusind tak. 10.000 tak. 10.000 gange tak. Det er vanvittigt. Det er meget. Ja. Vi startede i slutningen af oktober 2018. Og nu er vi i starten af april. Så hvor lang tid er det gået? 4,5 måneder. Hold da. November, december, januar, februar, marts. 5,5 måneder. 5,5 måneder. Under et halvt år. Under et halvt år. 10.000. Bum. Tak for det derude. Ja, tusind tak. Hvis der nu sidder en og har set den sidste video. Åh ja. Så er der nogen, der vil bemærke, at det billede hænger lidt lavere, end det bør. Ja, det skal egentlig op på væggen. Hvis du ikke har set det sidste afsnit, så se det lige efter den her, for det, så giver det mening, hvorfor vi sidder her og peger på et billede, der ikke står, der ikke hænger på væggen. Ja, men som er flot. Og det er rigtig, rigtig flot. Det kan man se, hvorfor. Ikke. Man kan ikke se, hvorfor det er flot. Man kan høre, hvorfor det er flot. Nej, det kan man ikke. Video, se den, hvis det er. Ja. Det billede skulle have været op at hænge. Det, der så skete, det var, at så tog vi til Portugal og sprang faldskærm. Skydive Algarve. Algarve? Ja. Ja. Og så sprang vi der, og så kom vi hjem, så skulle vi på arbejde, og her er vi. Ja. Men det skal nok komme op, det skal, og vi er stadigvæk taknemmelige for det. Tak for det, ja. Kjeld Gryben. Tusind tak. Og tak for jeres 10.000 downloads, det er stort. Vi er stolte og ydmyge. Og vi snakkes ved igen i 25.000 eller sådan noget. Hvis ikke før. Måske før. Nok før. Nok før. Ja. Hej. Hej.